På en skala fra 1 til 10, hvor stor tror jeg så risikoen for, at jeg fortryder at have taget hvide bukser på er? Jeg tænker umiddelbart en 12. Flot gæt. Nå venner, nu er det vist ved at være på tid at sige godmorgen og officielt velkommen til den her vlog. Jeg er lige nu 9:30, og jeg har sgu nået både at træne og redigere en hel video, inden jeg skal op til lægen nu. De er der følger trofast med ved, at jeg PT er i noget sådan, jeg ved ikke om man kan kalde det udredning, men min angst har været væsentligt værre, end den plejer at være på det seneste. Jeg skal bare lige til sådan en opfølgende samtale på, hvordan det er gået, efter vi har øget med medicin og sådan noget der, og det er gået rigtig fint. Jeg har det godt, så det er perfekt, og det glæder jeg mig også til min læge. Så venner, så kom jeg til lægen, det gik rigtig fint, og vi fik snakket lidt om, hvad vi gør herfra, og nu skal jeg sådan set bare hjemad. Jeg vil gerne lige i Fakta eller i Superbrugsen eller et eller andet her på bryggen, som er et lille stykke fra, hvor jeg bor, fordi jeg har let efter underground is alle steder. Jeg har været i 8 forskellige forretninger i går, og ingen der havde det. Og jeg skal have min underground is. Sådan er det bare. Nu kommer jeg forbi en skole, så nu lægger jeg lige kameraet ned, fordi børn er vilde med kameraer. Der er gået 1,5 time siden, jeg kom med kommentaren om, hvorvidt jeg ville fortryde at tage hvide bukser på. Kan I fornemme, hvor sort mit ben allerede er blevet? Men jeg er altså kommet tilbage i lejligheden, og jeg fandt ikke nogen underground is. Til gengæld var jeg lige 7-Eleven, som har de her Muforia Ben & Jerry's ice cream. De er lidt mere kalorietunge end underground, hvor der er sådan noget 300 kalorier i en. Den her er der 600 kalorier i. Men jeg var på jagt efter en chokolade-sukkerfri is, så jeg vil have en chokolade-sukkerfri is. Eller sukkerfri, men sådan kalorier lidt. Så den skal i fryseren, og så købte jeg også lige en Fanta Zero med, som jeg ikke kan finde nogen steder i halv liter, men som 7-Eleven hed. Og så vil jeg også lige vise jer, at vi fik en pakke ind ad døren. Vi har nemlig bestilt en Dyson støvsuger, for så gamle er mig. Jeg får det åbenbart blevet, at det er sådan noget, vi er helt oppe at køre over, men jeg har lovet ikke at åbne den, før han kommer hjem, fordi han skal have den helt vlog med. Så jeg venter i spænding. Mor her er sulten. Hun er ude og gå med sin hund. Klokken er 2:45-agtigt, og jeg tænker, at jeg laver mig en snack. Jeg har tænkt mig at lave noget, der hedder protein fluff, som nok bedst kan beskrives som en form for protein iskonsistens-agtig guf. Hvis I er interesseret i opskriften, så skal jeg nok lige prøve at huske at skrive den ned i beskrivelsesboksen. Men nu vil jeg lave den, fordi jeg er altså mere sulten end sulten. Hvis nogen spørger, så er jeg ikke 25 år gammel, og jeg er ikke begyndt at se H2O bare tilsætte vand for første gang på Netflix. But look at this. So delicious. Så får det kommet hjem. Virkelig interessant. Yeah! Det betyder, at vi kan få åbnet vores Dyson. Var det i går, vi bestilte den? Ja. Ja, det gik sygt hurtigt. Vi har en lortestøvsuger, som ikke suger noget som helst. Og Buddha har snakket om en Dyson i et år nu efterhånden. Og så vi og kiggede på det igen i hjemmesiden og tænkte, vi gør det. Så nu har vi købt en Dyson. Sådan det. Vi slår dig. Au. Hulle synes jo ikke, at jeg skal have lov til at vlogge det her til min egen kanal. Jo, det er godt derovre. Fordi jeg har flere subscribers, så jeg er øverst. Nå ja, men skal vi kigge på visninger kontra abonnenter eller noget? Hold nu op. Nu bliver jeg nu så stå der, og så skal jeg bare lege kamera-kending på sofa-klassikeren. Altså for min skyld må du også gerne stå sådan her, men det er bare noget værre lort, for så er der en eller anden, der fokuserer. Hvorfor skulle jeg stå sådan her? Så står man begge kamera. Men så lige pludselig så er det ene kamera, der er stille og roligt herovre. Så kigger hun kun på sit eget, og så lige pludselig så er Mie sådan nede i gulvet sådan der. Jeg har drømt om det her i 3 år. Det har det ikke, det er rigtigt. Ej, men det er sgu tæt på. Kører vi? Ja, det er det. Det her, folkens, det er noget, jeg har gerne vil have de seneste par år. I kan fornemme det på kassen her, men det er simpelthen... Hvad? Dyson, mine damer og herrer. Jeg måtte jo ikke rigtig filme før. Det er jo bare kun footage-vlog, der er den vigtige. Ja. Men... Prøv lige at se her.
Venner. Er det ikke det, du plejer at sige? Jo, jeg siger venner. Wow. Pas på, Fyn. Klokken den er nu blevet 5, venner, og jeg sidder foran min computer, og som I måske ikke kan fornemme, så foregår der et online event her lige om lidt, som jeg er blevet inviteret til, så det er rigtig hyggeligt. Det er sådan en, der skal handle om algoritmer og hvordan man forstår analysen af ens data og alt sådan noget. Det er meget spændende for en YouTuber. Måske ikke så spændende for jer. Vi har også fået sådan en... fordi det tit til sådan nogle blogger-events, så er der jo mad og alt muligt lækkert snacks til løg. Og fordi det er online, fordi det er sådan et skandinavisk, hvor der både er folk fra Norge og Sverige og fra Danmark selvfølgelig, så har de i stedet for givet os en voucher til Volt. Så jeg tror lige, jeg skal have bestilt noget fra Olli Olli, som er det her sådan pokeball-salatbar-sted, som er voldfroderen. Og nu vil jeg lige deltage i det her møde her, for det kunne jeg snart skulle. Post your questions in the chat throughout the session. Nå, venner, min mad er ankommet, og i stedet for at bestille fra Olli Olli, som jeg plejer at gøre, når jeg gerne vil have pokeball, så bestiller jeg altså for noget, der hedder Maui, så det er sådan lidt spændt på, om det er godt. Jeg bestiller bare sådan en laksesalat, og den ser frødre noget herfra i hvert fald. How do I grow my watch time? Puste lige på en kold salat. And so, to build an audience, you have to attract new viewers while retaining the ones. In order to do that, you have to kind of keep delivering on the promise of whatever the content you're making. Så blev jeg færdig med online event. Jeg fik spist en aftensmad, der var sygt lækker. Og nu har vi bevæget os udenfor. Det har vi, fordi vi skal til vores, for dit vedkommende, ugentlige coronatest. Og for mit vedkommende, ugens... Hvad? Anden eller tredje? Jeg er simpelthen ikke styr på det. Jeg bliver coronatestet hele tiden, fordi man skal vise coronapas i fitness. Så jeg er vant til det. Det var helt hårdt at gå fra. Det er nok meget godt, at jeg er begyndt i fitness igen. Velkommen til. Så blev vi testet begge to, og nu er vi simpelthen på vej hjem. Og min kæreste har lige beordret mig i Rema 1000, fordi han gerne vil have yoghurt. Så. Jeg bliver kommenteret lidt rundt med i dag, kan jeg godt mærke. Du får mig til at ligne en total idiot. Er det ikke rart? Der blev klokken 21 minutter over 9, og min krop kan godt mærke, at jeg 1. har trænet mere, end jeg plejer. 2. ikke lige har fået holdt det vilde, jeg skulle, fordi jeg bare har været så excited over at skulle i fitness. Og 3. har været op klokken 5 hver dag i en uge nu. Så nu tænker jeg lige at vise jer, hvad jeg købte i Rema, fordi jeg fik ikke kun købt yoghurt til Fude. Jeg fik også købt en hel masse andet. Jeg fik købt nogle æg, fordi Fude har spist alle mine. Købt yoghurt til Fude. Altså så langt nåede jeg dog i processen. Så fik jeg købt en multijuice til Fudes yndling, så det tænkte jeg, han ville blive glad for. Så købte jeg en vandmelon, fordi det er froderen, og det er bare altid godt at have sit køleskab. Kold vandmelon, det er seriøst det bedste i verden. Og sidst, men ikke mindst, fik jeg købt de her silikone-stræk-låg. Fordi jeg så Mia Frises seneste video, som er sådan et bæredygtigt haul, og der viser hun de her stræklåg, og jeg synes bare, det er rigtig, rigtig smart, at man kan, hvis man ikke lige får spist en hel vandmelon på én gang, så kan man lige bruge stræklågene til at smide ud over, sådan, så man ikke behøver at bruge sølvpapir og lignende, og det synes jeg bare var super smart. Så dem har jeg købt nogle af, fordi jeg er 100 på, at jeg kommer til at spise en hel masse meloner her sommeren og foråret over, så dem blev jeg bare nødt til at have. Nu vil jeg få redigeret den her video færdig. Og så vil jeg sætte mig sammen med min lille familie, altså min kæreste og min hund, og se lidt serie, tror jeg, inden at vi smutter i seng. Så tusind tak, fordi I har set med. Hvis I har set med indtil nu, så gå ned og skriv test nede i kommentarfeltet. Og husk at like den her video og subscribe til min kanal, hvis ikke du har gjort det i forvejen. Og så håber jeg selvfølgelig bare at vi ses i min næste. Hej hej!